Will you win no? Whatever. Du er klar? Nej, vi er klar. Nej. Rolig nu, rolig nu, rolig nu, rolig nu, rolig nu. Er du klar, Niels? Er du klar? Er du klar, Niels? Er du klar? Rolig nu. Er du klar, Niels? Er du klar? Nej, jeg får bare hvide signal. Klar, Dennis? Nej, det Er du er klar? signal. Han har ikke noget signal. Nu har du. Det kender jeg godt, det der med ikke at sætte stikket i. Alle er klar. I er under starterkommando. 3, 2, 1, 2!